Hej sammen og velkommen til den her video. Mit navn er Lars Brandt, og velkommen til den her kanal. Undskyld, fordi jeg ikke har uploadet i 2 eller mere end 2 uger nu. Undskyld, men jeg har lige fået juleferie, og jeg vil gerne være sammen med familien frem for at sidde og filme og sådan nogle ting. Og så føler jeg også, at YouTube, altså det er en hobby, men stadigvæk så føler jeg også, at det er et job for mig. Så jeg vil sige, at der hvor jeg har mest tid til at lave videoer, der vil jeg helst gå fra det, fordi der vil jeg hellere bare nyde, at jeg har ferie, og ja. Håber I i hvert fald, I kan forstå mig. Men jeg fik lige lysten til at lave en video, så her der kommer en video. Nej, det bliver ikke en tør video. Nej, det bliver ikke en supreme video. I dag, der skal jeg simpelthen vise mine julegaver. Det skal lige siges, at den her video, der skal det ikke være sådan for at vise, det her det har jeg, og det her det har jeg, og det her det kostede bare mega meget, og det her, det har I bare ikke. Det er ikke sådan på den måde. Grunden til, at jeg laver den her video, det er fordi, at jeg ikke har andre videoidéer. Så er der også mange, der har spurgt, mens jeg er gået live. By the way, I kan lige trykke på den der klokke, fordi så vil jeg nemlig se, når jeg er live. Men ja, der var i hvert fald mange, der spurgte ind under den der livestream, eller masser af livestreams, hvad jeg har fået i julegave. Så jeg tænkte, at jeg vil vise dem frem her nu. Så ja, vi kan bare lige starte med de første. Det første, jeg har fået, det er simpelthen de her mega lækre Adidas, hvad hedder sådan nogle, klipklapper, sandaler, hvad hedder sådan noget? Sandaler kalder vi dem. De er mega lækre på, og det var sådan nogle, jeg manglede, fordi at der var på et tidspunkt, jeg skal konfirmeres i år, jeg var på sådan en konfirmationslejr. Der gik alle rundt i sådan nogle her, og så gik jeg bare rundt i sokker, og det var vådt indenfor, at det var i hvert fald bare virkelig upraktisk. Det er virkelig praktisk, sådan nogle her, og jeg elsker dem på. Jeg elsker, når jeg bare går rundt indenfor og bare har dem på. Så ja, det er det første, jeg har fået. Yes. Okay, så den næste ting, jeg har fået, det er simpelthen de her 2 træsko. Ting. Altså sådan nogle, hvis I ikke ved, hvad det er, så er det sådan nogle, der holder på ens form, på ens sko. Altså du putter den bare ned sådan her i din sko, og så sætter du egentlig bare den der på, og så holder den på formen, for at de ikke ser flade ud og sådan noget. Jeg havde tænkt mig, at jeg skulle bruge dem til at rense, når jeg skulle rense min sko. Jeg har kun 2 par sko lige nu, hvilket ikke er særlig praktisk. De første par er nogle Vans Checkerboard Slip-Ons. Og de andre par, det er nogle Nike Air, jeg ved sgu ikke, hvad det er. Men ja, der er det i hvert fald virkelig rart at have de her. Jeg har lige bestilt nogle nye sko, hvor jeg helt klart kommer til at bruge den her. Og så har jeg fået noget mere til det. Jeg har simpelthen også fået det her. Hvis I ikke ved, hvad det er, så er det Crep Piller. Crep, det er et skorensemærke, som virker virkelig godt, synes jeg. Og mine sko, når jeg har gået i min lang dag, f.eks. Vans, de kan godt blive varme. Så kan det godt komme til at stinke lidt. Så derfor er det virkelig lækkert at have de her. Du kan sådan, hvis jeg lige prøver. Man kan slå det op på første niveau, andet niveau og tredje niveau. Og hvis det er, at de stinker virkelig dårligt, så kan du også tage et fjerde niveau, men du kan også tage den helt af. Men ja, de dufter i hvert fald sådan nogle blomst, sådan noget blomst og noget. Jeg ved ikke helt, hvad det er, men de hjælper i hvert fald virkelig meget. De kan helt klart anbefales. Og så fik jeg også noget Crep Rens. Det her, det er Crep Travel Kit. Det er, jeg kan lige vise, hvad der er i. Man får dem i sådan en her travel pakke. Og så inde i, der har du en børste og noget sæbe her. Og en klud i den anden side. Jeg har brugt de her før på min Vans Old School, hvilket jeg ikke skulle have gjort, fordi at man skal ikke bruge det på sorte sko, har jeg fundet af, fordi det fjerner lidt farven. Det gør dem, hvad skal man sige, det fjerner farven, ja. Det gør dem lidt mere hvide. Men det virker i hvert fald virkelig godt med hvide sko. Så ja, det er det også en must til dem, som der godt kan lide sneakers eller har hvide sko og gerne vil rense dem. Okay, så den næste ting, som jeg simpelthen har fået, det jeg vil gerne lige indrømme, at jeg er måske lidt en gamer. Altså, jeg elsker at spille PlayStation, når jeg ikke sidder og redigerer, når jeg er kommet hjem fra skole, og jeg bare gerne vil lave noget selv. Eller sammen med nogle venner, det kan også godt være. Der elsker at sidde og spille PlayStation. Og jeg er en kæmpe fan af Assassin's Creed. Jeg har lige fået Assassin's Creed her, kan I se. Og som jeg sagde, jeg er kæmpe fan af Assassin's Creed. Jeg har spillet lige fra det første spil, altså det på PlayStation 3. Jeg kan ikke huske, hvad det er, det hedder, men jeg har i hvert fald spillet Brotherhood, tror jeg det hedder, eller Bloodhood, eller sådan noget. Og hele vejen op til de nyeste, f.eks. Syndicate, og den her, som hedder Origins, tror jeg det staves, eller hedder. Men ja, det er jeg i hvert fald virkelig glad for. Og ja, det foregår i Egypten. Ja. Og så kan jeg også spille. Okay, så næste ting, som jeg simpelthen har fået, det er sådan en her, hvordan man bliver en god blogger, eller vlogger, eller YouTuber. Sådan en bog her, hvor at, der er nogle forskellige YouTubere, som giver gode råd, og de giver også gode råd til, hvordan du kan blive bedre til YouTube og sådan noget. Og ja, I kan se her, der er alle mulige emner, der kommer, der sådan kommer godt i gang, og forfølger til din blog, hvordan der du kan gøre det, og sådan de største danske YouTubere, eller de største danske, der har succes og alt muligt. Den er i hvert fald også god, hvis du er YouTuber, eller du gerne vil starte på YouTube, og du gerne vil få nogle tips og tricks. Ja,
Okay, så den næste gave, som jeg simpelthen har fået, det er en champion hoodie. Jeg tror lige, den er til vask lige nu, men den ser i hvert fald sådan her ud. Den er i medium, det er en grå. Den er virkelig fed og mega lækker at have på. Og ja, jeg synes, jeg manglede en hættetrøje, så var den lækker. Og så fik jeg også en deodorant. Altså, det var mega lækkert at få en deodorant, fordi jeg lige manglede en, og jeg skulle lige til at købe en ny. Så ja, det var i hvert fald også lækkert at få den. Okay, så den næste ting, som jeg simpelthen har fået her, det er masser af små Armani de Gio, tror jeg det udtales, parfumer her. Det er mega lækkert at få sådan nogle små parfumer, fordi så har man mange parfumer, og jeg synes, at de der store flasker, som jeg har, dem får jeg aldrig brugt op nærmest. Så det er i hvert fald lækkert, at jeg har sådan nogle små her, og de dufter vildt godt. Ja, videre til næste ting. Okay, og det næste og det tredje sidste, det er simpelthen, jeg har fået en Supreme Shoulder Bag. Så sådan der ud. Hvis I ikke ved det, så har jeg også så er sådan en backpack derfra. Det er samme materiale. Det er vandtæt. Og der er to rum i, og jeg vil sige, der er rimelig meget rum. Altså, det som jeg normalt har i her. Her er det første rum her. Der har jeg normalt min telefon. Og det næste rum her, der har jeg mit dankort. Og så er der også plads til min powerbank her. Der er også plads til den lige hernede i. Så det er jo mega lækkert, at jeg kan gå rundt med sådan en kæmpe powerbank i lommen. Så er også ledninger og oplader alt muligt. Og ja, den går jeg hele tiden rundt med, og jeg synes, den er mega lækker. Og ja, det er i hvert fald virkelig lækkert. Jeg kan helt klart anbefale sådan en shoulder bag ting. Okay, så den sidste ting, som jeg har fået, det er simpelthen de her softboxes, hvis jeg kan se her. Sådan der, det er simpelthen de her softboxes. Jeg har en her. Og det har jeg også over i den modsatte side. Fordi jeg tænkte, at ringlight, det, altså normalt der er ringlight jo til beauty blogging og sådan noget. Og jeg vil gerne have en anden effekt. Jeg ved ikke lige hvorfor, om det er nok fordi der er så mørkt derom, at man ikke kan se noget, og jeg står så tæt på kameraet, at baggrunden er mørk. Men det er i hvert fald meningen, at man skal kunne se det hele, og et ringlight, det er sådan et rundt lys. Det er meningen, at man kun skal kunne se dit ansigt, og alt rundt om, det skal blive sort, eller i hvert fald mørkere. Og det er der mange beauty-youtubere, som bruger, fordi altså kan man se meget bedre på ens ansigt og sådan noget. Og ja, det brugte jeg i hvert fald før, men nu er jeg gået over til softboxes. Jeg har også en tredje, jeg fik tre, jeg har en der, en der. Og så er en, som der kan stå ovenover. Men den har jeg ikke brugt lige nu, fordi den skal stilles op og alt muligt. Men jeg håber, I kunne lide den her video. Det er jo simpelthen alle de gaver, som jeg fik. Hvis I gerne vil se andre videoer, så kan I lige give nogle forslag til en ny video hernede under. Husk at like den her video. Og husk, hvis du er ny, så husk at subscribe, hvis du gerne vil se mere fra mig. Og så efter du har subscribet, så kan du altid trykke på den der på notifikationsknappen, for at du altid vil se, hvornår det er, jeg har uploadet en ny video, hvis du gerne vil være en af de første. Eller hvis du gerne vil se, hvornår jeg går live på YouTube for eksempel. Normalt, der taler meget mere, når jeg er live på YouTube. Så hvis I gerne vil vide mere om mig, eller hvad sammen med mine venner eller sådan noget, så skal I ikke gå glip af det. Men ellers tak, selvom jeg siger YouTube. Vi ses en anden gang. Hej hej. Oh my God, if I die, I'm a legend. When they lay me down to rest, I know I was always reppin'. Oh my God, my whole life, my words been my greatest weapon. I know I've been the coast's greatest blessing.